så overvejer jeg ikke at opbevare flæs af mine tallegaver. Mine tallegaver fik skaffet også en lille skid på vores kæft. Det er en bølge og hedder. Der er ikke så meget at vælge imellem. Skulle jeg tage en af jer, jeg skulle virkelig bage igennem. Jeg har brug for en god, der er blandt andet spids. Der tilbeder dæmoner, så jeg kan ikke lide hæmpe. Der gik en engel gennem stuen. De andre har nået kunne tegne til at blive en god slutning på en god uge. Phone, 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 phone.